Kom og vær med. Fredag den 3. juni, der præsenterer vi de endelige resultater af BART-projektet. Og vi fortæller om, hvordan vi har gennemgået hele bygningsreglementet og oversat en lang række krav til automatisk regeltjek. Vi fortæller også om, hvordan man kan bruge ny teknologi til at gøre kvalitetstjek endnu smartere. Og så kommer der brancheeksperter på besøg og giver deres perspektiv på sagen. Det sker i Blocksop fredag den 3. juni kl. 13.30, og du er meget velkommen til at komme ind og være med. Du kan også følge med hjemmefra, for vi livestreamer hele eventet. Bagefter så popper vi champagnen og fejrer projektets afslutning. Du kan tilmelde dig på vores hjemmeside, bartbyg.dk, og der kan du også læse meget mere om det hele. Vi ses.